Mine børn skal bruge tillægsord mere kreativt. Der er mange måder, vi kan gøre det på, og her er en af mine yndlingsmåder. Jeg har en blog her, som jeg har skrevet nogle tillægsord på. Med udgangspunkt i temaet De 4 årstider kan vi konstruere nogle gode sætninger. Jeg vil skubbe mine billeder ud i siden, fordi jeg ikke skal bruge dem nu, men så er de da, hvis jeg får brug for dem. Lad os skrive mine 4 årstidsord på bloggen. Nu har vi samlet alle ordene. Nu vil jeg få børnene til at koncentrere sig om tavlens centrum. Og den bedste måde at gøre det på er ved hjælp af kompasset. Så lad os tegne en cirkel. Nu tager jeg nogle ord og anbringer dem i tavlens centrum. Må jeg få en sætning, hvor ordet efterår og koldt indgår? I sidste uge talte vi om bindeord. Kan vi tilføje ordet frisk til den sætning? Vi har fået børnene til at koncentrere sig om tavlens centrum, og det er ligegyldigt, hvad der foregår i kanten, fordi de ikke bliver distraheret. Fokuscirklen har gjort, hvad den skulle.